Jeg synes, træningen gik okay. Det blev 4 på tiden i regnvejr. Så det var så meget fint. I kvalden der blev 5'er på en optørte bane, så det var fint nok. Ikke lige de forhold eller placering, jeg havde regnet med, men det var fint. Jeg håber på tørvejr i morgen, og så komme så langt frem som muligt. Og så ellers bare være forrest af alle rookies nu.